Jeg er Kallemand 812, og i dag skal vi kigge på et mod til singleplayer, som hedder Bosscraft. Bosscraft, det er egentlig bare et par ekstra monster, der er blevet addet, og samtidig også et par bosser, og så er der lige et par items med os. Jeg synes, det ser meget spændende ud, og det giver i hvert fald en lille pif til ens singleplayer-spil. Ja, jeg søgte lige kort, eller mens jeg søgte på det, ligner det sat ud til, at der er nogen, der har det kørende på nogle multiplayer-server også, så det burde kunne lade sig gøre at installere det der. Det vil jeg altså ikke gennemgå her. Men det ser ud som om, det godt kan lade sig gøre også. Det kunne i hvert fald være meget sjovt også at have det på en multiplayer-server, specielt de her bosser, fordi det, de virker sådan en lille smule hardcore her siden. Og der er selvfølgelig link til den nede i beskrivelsen. Og til dem, der ikke gider at se installationen, så er der også et annotering op i toppen. Jeg vil ikke gå så meget med detaljer, men lad os se en gang, hvordan vi installerer det. Vi går et stykke ned ad siden her, og der er et download link her, og det skal bruge modloader. Det er en af de to ting, og det er lige ud af landevejen. Jeg viser det lige for dem, der skulle være i tvivl. Man downloader selve modet her, og det her det er jo så til 1.2.3, altså Minecraft 1.2.3. Og det er klart, at hvis I ser den her på et senere tidspunkt, eller har en anden version af Minecraft, så skal I selvfølgelig sørge for, at I får den rigtige version. Der er et link her, jeg trykker på Skip Ad, så kommer jeg hen, hvor jeg så kan downloade selve linket. Den er her. Jeg har allerede hentet det, så det vil jeg ikke hente. Og igen, modloaderen ligger her, og der kan man også bare gå ned, rulle stykket ned på siden. Der er modloaderen her, og der er et direct download her, så henter man selve modloader-filen også. Hvis vi så går ud på skrivebordet en gang, så har vi de to filer liggende her. Der er modloaderen, og der er Bosscraft. Så går vi ned i vores Minecraft-bibliotek, ned i kørfeltet og skriver procenttegn, appdata procenttegn til de skarpe. Så var der en af videoerne her for nylig, hvor jeg sagde, det er helt galt, hvor jeg sagde appdata procenttegn, appdata. Det beklager jeg lige, men det er altså procenttegn, appdata procenttegn. Så kommer ind i den her mappe, hvor I kan klikke på .minecraft. Så kan I klikke på bin-mappen her, og I kan åbne jeres minecraft.jar med WinRAR. Så får I den åben her, og der tager man selv modloaderen og kopierer ind. Der tager man bare alle filerne her og kopierer ind. Upti, det har jeg gjort, så jeg gør det ikke igen. Og på samme måde tager man Bosscraft her. Markerer alle filerne, inklusive den her mappe her, og kopierer dem ind. Det har jeg også gjort, så det gør jeg heller ikke. Og så skal I huske at slette mappen herinde, der hedder MetaInf, hvis ikke I har slettet den tidligere, fordi I har kørt en HD-patcher eller FlyMod, eller hvad det må være. Og så er I sådan set klar, så kører det. For lige at demonstrere det i dag, så har jeg både installeret FlyMod og Too Many Items, bare til info. Det er lige for, at jeg kan vise det. Det er en lille smule svært at vise ellers. Og faktisk er det en lille smule hardcore. Jeg startede op bare lige for at teste det inden, hvor jeg bare kun kørte survival. Og man skal jo selvfølgelig køre survival, for ellers får man ikke monstrene med. Hvis man kører creative, så er de der ikke. Og der bliver jeg bare ganket med det samme. Lad os prøve at kigge på spillet en gang. Det der i det, som udgangspunkt, så er der sådan tre basale monster med. Og dem kigger vi lige på her. Jeg har lige lavet et singleplayer spil. Og jeg har lavet en lille start location. Alt det er jeg faktisk lavet, inden jeg fik installeret Too Many Items. Men jeg skal altså lige have noget rustning på, for det er lidt hardcore. Og da jeg spawnede i den her verden her, så spawnede jeg faktisk lige midt i sådan nogle plains, hvor at der var... Vi trykker lige på delete. Nå, jeg spawnede midt i sådan nogle plains, hvor der faktisk var masser af de her thieves rundt om mig, og det var faktisk rimelig hårdt at skulle overleve der. Der var rigtig mange af dem, og jeg havde ikke nogen våben overhovedet, og de var der lige med det samme, og der kom rigtig hurtigt rigtig mange, og de skulle have enormt mange slag, og der taler jeg altså ikke bare om normalt, når man går og slår med hænder, så man skal dræbe en zombie, så kan det godt være, den skal have lidt slag, men det var altså... Jamen, jeg ved ikke, vi snakker 50 slag måske, så, og det var per styk, og der var måske 4 stykker lige da jeg startede. Så det blev hurtigt en lille smule voldsomt. Lad os lige prøve, nu tager vi lige FlyMod i brug her og prøver at finde nogle af de her. Hvis man er på de normale, eller hvis man er i en sump, så skulle der gerne være de her 20 thieves, eller rogues tror jeg faktisk de hedder, hvis jeg skal være helt præcis. De må være lige her omkring. Hvis altså det her, det kan godt være, det ikke er et stort nok område. Så vi kan finde nogen. Det lægger lige en smule, det beklager jeg. Der burde være nogen her. Det er måske ikke sådan rigtig sumt nok til dem. Så jeg går nok ikke lige sådan ud. Ellers skal jeg prøve at se, om jeg kan finde mit spawn. Jeg er desværre løbet et stykke netop, fordi jeg blev nødt til at løbe hen til et sted, hvor der ikke var nogen af de her monster. Her må der være noget.
Nej. De gider ikke. Vi tager lige forklare nogle af de andre. Der er selve de... Jeg har altså ikke undersøgt mappet på forhånd, skal vi sige, så jeg håber, at vi lige hurtigt lige kan finde det, der er behov for. Der er de her svarm, eller sumområder, der skulle gerne være de her thieves, som er relativt hurtige, og selvfølgelig også har en boss, som er sådan en 20-boss. Så er der ørken, der er sådan nogle... ved ikke, sand people, der er nogle her, der kan se her. Mummies, tror jeg, de hedder. Og de angriber selvfølgelig, de er fjendtlige fra starten af. Og I kan se, at bare nu her, jeg har så diamond sword, så det er ikke fordi, at de bare lige er til at nakke. Og der kommer mange af dem. Tidt så går de i nogle ret store flokke. Fik jeg nakket dem. Og de dropper både noget, en masse XP, relativt godt XP, og så dropper de altså også de her desert orbs. Og dem kan man bruge til at summon en boss med. Skal vi se en gang, om vi lige kan finde nogle flere, et eller andet. Udover det her sandområderne, hvor de her mummies er, så den sidste, det er i bjergeområder på store bjergtinder. Der er sådan nogle sten, de hedder vist creeper rocks, eller andet, creeper blocks. Og det er sådan nogle store sten, der hopper rundt, og burde være rimelig svære at nakke på sådan ren survival mode. Fordi jo, her, der må være nogle af de her blocks. Det er i hvert fald et rigtig godt bjergeområde. Må det ikke, der er sådan nogle creeper blocks her? Næh. Bare en enkelt lille en. Jo, der. I kan se her. De eksploderer ligesom creepers, når de lander. Rimelig giftige. Og jeg tror egentlig også, de er en lille smule svære at nakke. Fordi man kan ikke rigtig komme til dem, og man bliver jo smidt, eller man bliver smadret rimelig hårdt, når de lander. Prøv lige at se, om vi kan nakke det her. Og jeg er altså på survival mode, så jeg kan altså rent faktisk godt dø, vil jeg sige. Hvad man skal... fange dem her, eller hvad? De er lidt smule svære, vil jeg sige, at nakke. Okay, de er faktisk rimelig svære at nakke. Det er sådan på samme måde, de dropper også de her orbs, som så er nogle andre orbs end dem her, og dem kan man så også bruge til summon bossen. Okay, det er jo helt umuligt. Og så lagger jeg også lidt, med så sige, det beklager. Det er altså fordi jeg optager, mens jeg spiller, ellers ville jeg normalt ikke lave. Hey, sådan. Ups, og der var en orb, og der var sådan nogle her. Nu så I lige pointen. Der er sådan nogle mountain orbs her. Så burde vi altså lige kunne finde nogle af de der 20 sataner her. Må der ikke lige kunne være et par stykker her? Det gider de bare ikke. Ret sikker på, at det var sumpområdet. Nu bliver der selvfølgelig en lille smule i tvivl, men der er en ordinær creeper der. Ved du hvad? Nej, det kan vi ikke engang. Jeg skulle lige til at sige, jamen, vi kunne da bare skrive slash spawn og komme ind til spawn, fordi der var de, der startede. Det kan egentlig godt, ved du hvad, nu når jeg tænker over det, det kan egentlig godt være, at de er på planes, altså på helt normale lige strækninger. Og her må der være nogle flere af de her sand ting. Og ikke så mange af dem. Lad os lige komme videre en gang. Nu har jeg jo too many items, så det er rimelig nemt. Man kan lave sådan nogle scrolls her. Og det skulle være noget, man bare kan craft uden videre. Der er en crafting recipe i, inde på moddets side. I kan se, der er et desert scroll, der er et forest scroll, og der er et mountain scroll. Så tager man sådan en desert scroll her. Vi kan lige tage en af hver. Så tager vi en masse orbs. Man skal vist have 20 orbs af hver, for man kan summon en boss. Så hvis vi nu tager... Hov, det var alt for meget, kan jeg sige. Jeg sletter lige her. Nu tager vi lige en stack af hver. Så har vi nok. Bumti og bumti. Hov, vi fik ikke dem her, gør vi? Sådan der. Så hvis vi stiller os her i ørkenen, så burde vi kunne tage det her scroll i hånden. Og hvis vi så har 20 af dem her, I kan prøve at se, når jeg så begynder at bruge det her, så bruger jeg en orb. Og hver gang, når jeg har brugt 20... så summoner den bossen. Og vupti, så står der lige sådan en ordentlig satan her. Okay, det lagger lige frygteligt, det beklager jeg. Nå, men der står sådan en her, og den skal man selvfølgelig passe en lille smule på. Den spawner vist både de der monster. Okay, jeg skal lige herhen. Nå, det skal jeg ikke lige. Okay, det er faktisk rimelig hardcore det der. Skal jeg helst ikke dø, tænker jeg. Skal vi lige finde noget mad? Jeg har faktisk ikke rigtig noget, jeg sådan kan... Man kan måske tage nogle potions.
Kan man lige tage sådan en potion of feeling? Hvordan bruger man sådan en? Nå! Hold op, det var langt tid at bruge. Jeg tror, at den skal have rimelig mange slag, faktisk, hvis jeg lige siger. Og jeg går rimelig meget ild. Og det, jeg ved ikke helt, hvorfor de slås med hinanden, men I kan se, de slås faktisk med nogle af de her andre, der er i området. Det er sådan lidt underligt. Så kan det være, at han, den er nem at dræbe alligevel, fordi de andre, de ligesom hjælper. Okay. Okay, og så kan den flyve alt muligt. Den er lidt hardcore. Vi tager lige en til her. Og på samme måde er der sådan set bosser på alle de andre også. Og det er på samme måde. Jeg skal nok lige vise jer bosserne. Vi skal lige have nakket ham her, fordi han har en meget interessant lille ting. Forhåbentlig dropper den. Okay, vi skal lige... Lad os nu få nakket ham. Det er da en satan, hva'? Men det er jo det. Det er heller ikke for sjovt. Det er det, der er det fede ved det her mod. Det er, at det er altså nogle bosser, og de er rent faktisk svære. Så modsat... Altså, det er jo lidt Ender Dragon-agtigt noget her. Uden at vide super meget om det. Men det er jo det, der er det fede ved det her. At det er faktisk ikke bare nemt, at man rent faktisk kan gøre lidt for at klare det her. Og altså, nu har jeg jo både diamantrustning på, og diamantsvær, og umiddelbart er det her rimelig svært. Så det kan nok godt være en kamp, der er relativt svær. Nu findes der jo alt muligt. Jeg kunne have chantet min våben og sådan noget. Nu må jeg altså godt snart dø ham der. Det er også mørkt. Der kommer rigtig mange af de der. Man skulle nok have noget fire protection, kunne jeg forestille mig. Det ville nok være en rigtig god idé. Noget enchanting. Okay, han dør bare. Kan de så ikke nok komme de der? Men lige så mange slag som ham her har fået, lige så mange slag skulle de der rogues faktisk have i starten, da jeg lige startede. Og det siger egentlig lidt... Nu har han da gået ild i ham og alt muligt. Det må være et godt tegn, tænker jeg. Nej. Det var det en gang. Nej, de nakkede ham ikke, jeg troede lige. Når han er rød, må det være en ranger han, eller sådan noget. Okay, han går da helt amok nu, så det må være fordi han er ved at dø. Så, nej. Så, for satan. Okay, han droppede så ikke en skid. Jeg tror, der er en random drop chance på dem. Det kan også være, fordi jeg ikke har nakket den 100% selv. Vi kigger lige, han kan droppe den her. Golden Pharaoh Staff. Nu tager sådan en her. Sådan der. Så skal I bare se et fedt våben. Så kan man nemlig lige sætte ild til ting. Og det er bare at fyre løs. Så kører man. Og så er der altså ild alle steder. Ganske fedt lige våben man har. Så kan man lige smadre sin monster lidt her. Jeg synes i hvert fald, den er ret sjov. Det er jo så op til jer. Lad os lige prøve at kigge på nogle af de andre bosser her. Vi skulle gerne finde nogle rogues også. Kan vi ikke finde nogle rogues? Kan vi lige gøre det til dag måske? Sådan der. Jeg ved ikke helt, hvor de der rogues er henne. Der var de. Tada, sådan ser rogues ud. Så har I faktisk set alle sammen nu. Og de er altså, nu kan I se. Nu har jeg altså diamond sword. Det er ikke sådan helt for sjov, når man skal nakke dem. De er både ret hurtige, kan I se. Meget hurtigere end zombier og meget andet. Og de er også rimelig hårde før. Den fik vi nakket. På samme måde har vi altså selvfølgelig også en boss her. Nu kan vi lige prøve at tage et... det er vel forest scroll, regner vi med, det må være. Og der har vi de her grønne selvfølgelig. Og der får vi jo bare sådan en stor rogue selvfølgelig. Og han er rimelig giftig. Og det er noget med, at han dropper en dagger. Whatever. Og han kan teleport, og han kan alt muligt. Nu er vi godt nok i et ret dårligt område for ham. Hvis man er inde med træerne, så hopper han op i trækronerne og er rimelig giftig. Det der var faktisk bare en normal. Nu skal jeg nakke ham her.
Det er så ikke så svært nu, kan jeg sige, når man er vildt hurtig på grund af flymod og har diamond armor og sådan noget. Så den er måske ikke helt så svær som den anden. Men han spawner både rogues og alt muligt. Og flyver, og han kan det hele, ham her. Jeg skal få nakke ham. Ej. Så, nu har vi ham. Okay, men I kan se, det er mange slag, der skal til. Hov. Og han slår vist også rimelig hårdt. Det ved jeg så ikke. Jeg snyder lidt. Det er jo ikke snyd der. Han er selvfølgelig rigtig, rigtig svær ellers. Og der er faktisk nogen, der skyder med pil efter mig, eller hvad? Er det en... Jeg tror, det faktisk er en rogue, fordi han ikke kan komme hen til mig, så begynder de at skyde med pil. Så. Og han droppede faktisk den her. Se lige her. Det er sådan en dagger her. Og jeg tror umiddelbart bare, at det er en et rigtig godt svær. Andet er der ikke i det. Den skulle vist ikke kunne noget. Man kan parere og alt sådan noget. Ja, lad os sige, det er et godt svær. Og den sidste ting her. Nu tager vi lige og tager noget mad. Det er jo en af de her store sataner, vi viste før. Den her Mountain Orb, og jeg tror ikke, de dropper noget. Vi kan godt lige prøve, altså jeg skal sige, der er masser af udvikling i det her mod, så det kan sagtens være, at der kommer noget med det senere. Men det her er bare en stor en af de her sten, der har før. I kan se, den er rimelig kæmpe, den her, og ja, det ved, jeg ved slet ikke, hvordan jeg skulle kunne. Nu var de andre så pisse svære nok. Så den her, og den skyder med ild, og den skyder med alt muligt, den er sådan set rimelig hardcore. Det kunne være, jeg skulle prøve at give den noget ild igen. Det kan man måske. Det kan være, det hjælper. Så det gælder om at få fat i den her Pharaoh Staff rimelig hurtigt, så man kan... Det kan det her faktisk rimelig dårligt til. Jeg tror ikke, jeg vil vise jer, hvordan man nakker den her, for det kommer nok til at tage noget tid. Men jeg tror også, I har fattet pointen lige ned i vandet her engang. Omkring det her boss mod. Der er vist ikke meget andet i det. Det er primært de her items. Jeg tror ikke, der er flere items af værdi. Det er holdt op. Den går helt amok med de der ild. Prøv at se. Der er ild alle steder. Så den er nok også lidt giftig. Jeg håber, at det her var et mod, I kunne bruge til noget, som vi synes kunne være sjovt at have på jeres server. Det er jo nok for dem, der måske er en lille smule hardcore i det. Hvis man er virkelig god til at spille PvE, hvad man kan kalde det, survival i Minecraft, og man lige mangler, at det bliver en lille smule sværere, fordi det kunne man godt tænkes. Hvis man sidder og spiller hardcore hele tiden og rigtig gerne vil have nogle udfordringer, så kunne det være et rigtig godt mod. Modsat mange andre mods, så synes jeg nemlig tit, de har det med at være en smule nemt. Og jeg synes faktisk, at overliggeren ligger relativt høj her. Jeg synes i hvert fald, det virker ret svært. Sådan som ligesom den her ved jeg ikke helt, hvordan jeg skulle. Hvis jeg bare render rundt på jorden, jeg tror, jeg får tæsk, inden jeg overhovedet får nakket den her. Så det er da en rigtig godt alternativ til lige at prøve nogle af de her sjove kampe af. Og hvis ikke andet, så er det altså også farligt. Alle de her ting, de spawner ikke kun om natten, de er der hele tiden. Også om dagen, så det vil sige, de her rogues og alle de her creeper blocks og mummies og sådan noget, de render altså rundt i i verden om dagen, så det gør det også noget mere farligt at rende rundt i dagtimerne. Nu vil jeg ikke forklare mere i dag. Jeg håber, at I kunne bruge det til noget. Husk at synes godt om videoen, hvis du kunne lide den. Husk at subscribe, hvis ikke du allerede har gjort det. Og jamen, tusind tak, fordi du så med. Hej hej.